Godmorgen alle sammen, og velkommen her til, øh, til endnu en blog her fra min, min lille ridsskole øh, rideskole, eller det, det, der forhåbentlig en dag bliver til en rideskole. Jeg har lige været ude og, og, ride på, øh, på en af hestene, så nu er den øh, godt motioneret. Og øh, ja, jeg havde dronen med, så I kunne se, jeg, jeg I kunne se nogle flotte billeder fra, øh, fra, min ridetur. Jeg var både nede på havnen og helt ude ved vandet, og øh, ja, så kom jeg op forbi en, en, stor gård, hvor det synes, som om de havde en, en masse fine ting, så det kan selvfølgelig være, at man kunne få et, et arbejde derop for at tjene lidt ekstra penge, hvis det er nu øhm, skulle være, at der blev brug for det. Men, øhm, men det første, vi skal... Øh, nu skal jeg lige overlukke herovre. Det fik jeg ikke lukket, efter jeg havde været øh, derover i går. Øhm, ja, jeg skal også have bestilt en eller anden, der kan komme med noget grus, for jeg vil altså gerne have lagt min grus der, så jeg kan få sat de to spor sammen. Øhm, selvom jeg kan godt nok køre bagom noget andet jeg skal have, det er at jeg skal have slået græs øhm, men jeg har været lidt i gang her i haven fordi der lå noget øhm, noget metal og sådan noget der det har jeg fået fjernet og øhm, øh, og så nogle ting og øh, der stod der nogle øh, nogle sække med salt øh, eller med noget, noget jeg ikke lige skulle bruge så noget så det har jeg dem har jeg også fået fjernet men men jeg skal have fjernet jeg skal have øh, slået græsset her i i haven og jeg regner med også at køre over nogle af buskene, fordi jeg tror, jeg køber sådan en stor græslådmaskine, sådan så jeg godt kan få fjernet øh, nogle af buskene også. Men jeg går lige om og ser, om der egentlig er en græslådmaskine, for hvis der er det, så behøver jeg jo sådan set så egentlig ikke købe en, men jeg ved det ikke rigtigt. Så skal det være her i den her lade. Jeg kan lige Hvad få... er det? Hvad er dog det? Det ligner ikke en græslådmaskine. Er det? Det er en gammel Massey Ferguson 135 en af de mest savnomsbundne eller en af de mest savnomsbundne traktorer, der findes. Den er jo næsten lige ved på, på højde med, på samme legendariske højde niveau, som, som den gamle grå. Oj, oj, og den kører bare så godt. Uha. Nå, men så var det da heldigt, at jeg lige skal have fodret hesten, sådan, og sådan, øh, lige have serviceret dem, eller måske ikke lige de fodret dem, men jeg skal lige have serviceret dem med noget vand, jeg tror, jeg faktisk, de mangler noget, øh, noget strøelse, så det kan vi da lige, øh, det kan vi da lige bruge Ferguson til, selvom jeg er ikke sikker, øh, den her gamle 135 til, selvom jeg er ikke helt sikker på, hvordan den lige passer på, øh, på diverse vogne, men, åh, øh, det oh, prøv at se trækkrogen der, der er rigtig meget guld dernede omkring, ah det ser lidt voldsomt ud, det der, men ja, så lad det gå for den her engang gang skyld, ej, det er, altså, den er altså fin, sådan en gammel 135 her, nej, sådan en gad jeg godt have i virkeligheden, Nå, men så lad os da komme øh, herned, lige at give, give hesten noget, øh, noget vand her. Ja yeah, tak, så skal vi lige have fyldt op. Ja yeah, ja, yeah. så kører vi igen. Og så må vi lige se, for nu prøver jeg lige at køre den der, øh, jeg kan prøve lige at give det et sidste forsøg at køre den vej. Øh, det der spor, der er, der er rundt, for at se om øh, om vi event om der eventuelt er plads til, at man kan køre rundt. Fordi så skal vi dreje op, øh, i sted så skal vi dreje ud her hen forbi stallene. Nu prøver jeg lige, skal i. ja, kommer ikke til at køre for langt. Fordi er det til at komme til der, så behøver jeg jo ikke bestille den der, det der grus. Men, øh, men jeg tvivler på, at øh, ej, det bliver altså, prøv lige at se, det bliver for, øh, det bliver for smalt her. Så fik jeg lige hentet øh, strøvognen, så nu skal vi så lige have, have, givet noget, have givet hesten noget strø her. Det er noget øh, Den ser jo voldsom ud, så den tror jeg godt, jeg kan glemme at få øh, kørt den vej rundt. Men ja, så skal vi lige have givet dem noget strøelse. Ja tak. Ja ja. Og så får vi bagt den på last, fordi så skal, jeg til at op til, øh, så skal jeg til at op til forhandleren og så jeg se, om ikke han har en øh, del af en græslåmaskine. Men, øh, men der er også en, øh, en trailer, så jeg kan få kørt græslåmaskinen. Fordi jeg tror ikke på, at jeg får lov til at, øh, at køre med græslåmaskinen på vejen. Øh, det er nok lidt for risikabelt. hvis... Øh, jeg ved ikke, hvordan politiet er her i Irland, om de kan finde på at komme og, øh, og, øh, og stoppe en. hvis man kører med græsklamaskinen på, øh, på vejen. Så det tør jeg simpelthen ikke. Men ja, det er jo det her, øh, altså det her sted, det har jeg jo lige fået. Øh, fik jeg vide ham, med, at jeg overtog ridskolen fra. Det, der har der, der er blevet lagt grus lige inden, at jeg kommer og overtog gården. Øh, eller stedet. Øh, men så er det så det her stykke, jeg lige skal ind og har bestilt om de kan nu komme med noget, øh, noget grus. Så det går jeg lige over og gør. Så fik jeg bestilt gruset, og nu er det tid til, at vi kører op til, øh, til forhandleren lige og se, hvad han har. Om han har både den der øh, græslåmaskine, men også en, en trailer, jeg kan transportere den på. Så det skal nok blive godt. Vi bakker lige ud, og vi kigger lige, om øh, der kommer noget. Nej, det gør der ikke. Så kan vi godt bakke ud. Men det, der er der egentlig et gevaldigt grumt hul, der er der i vejen, synes jeg, der er nok egentlig. Ja, ja. Men øh, når jeg stiger stedet op til forhandleren, så jeg se, at det var så her, der var den der gård, der jeg snakkede om jeg har set øh, på min ridetur. Ja, ja, der var lukket til det ud Så er vi oppe ved forhandleren, så må vi ind og se, hvad forhandleren har. Om forhandleren har noget, øh, noget vi noget kan bruge. Vi kører lige her og holder sådan, ja, og så går vi ind og snakker. Vi skal lige have fundet forhandleren. Det gør jeg lige, så vender jeg tilbage. Så fik jeg fundet forhandleren, og han havde, han havde både trailer, og han havde en græslådmaskine. Så det er jo sådan set egentlig øh, helt optimalt. Det hele det står her. Det er sådan en, øh, en, fin, øh, en fin trailer. Det er vist en, de bruger nede i alberne, har jeg hørt noget om. Og så, øh, men, det, men, det, er jo er bare sådan en ganske almindelig transporttrailer og sådan en, en græslådmaskine, så det er jo sådan set ikke en fint nok. Så skal vi lige have sat traileren på, øh, på bilen her, sådan, og så skal vi have, ja, uha, uh det ser man, den kan tippe alt muligt. Så skal vi bare lige have kørt øh, deroppe derop på. Så bakker vi lige, inden vi skal have kørt græslådmaskinen øh der op, så må vi se, hvordan og hvorledes det lige kommer til. Om den kan blive holdende. Ej, jeg kan jo selvfølgelig trække håndbremsen, så triller den ikke, så burde den ikke trille nogen, øh, nogen vejen, når det er. Nej, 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 lige præcis. Sådan der. sådan. Ja. Ja, og så trækker han ja, sådan der. Så er vi ellers klar til at køre, og jeg har spændt øh, båndstrammerne og sådan noget sådan, så at øh, den gerne skulle blive stående, og selvom at øh, der, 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 der er vist en del vind i dag herude. Det er jo også ude ved kysten, så det skulle gerne... Øh, det, det blæser nok rimelig meget her tit og ofte. Men ja, jeg vil vende snuden øh, hjemme mod, øh, mod gården og få ladet øh, græslåmaskinen af og sådan nogle ting. Så vi er vi ved at være... Øh, ja, og, nah, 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 der, der bor nogen inde på den gård der. De var ude og køre nu kunne jeg se, så det bliver spændende at se, hvor... Øh, det er da ikke godt at vide, hvor de så kan ske at være hen. Så er vi hjemme ved, øh, hjemme ved gården. Ja, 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 ja. Hvad er nu, hvad er det? Hvad i alverden skal det forestille det der? Det ved jeg da rigtig nok ikke lige, hvad det skal forestille. Har vi fået gæster uden i hvem gæsterne de er? Ja, det skal vi da så lige ind og fundet ud af, om det er, at de har forhåbentlig ikke gået ind. Ja, det kan da selvfølgelig være, at... Øh ham, der havde stedet at han har givet nøglen til nogen, det, det, det er ikke godt at vide, men... Øhm, men ja, det er da også noget en fin øh, pick-up, med. jeg kan ikke lige se nogen. Ja, det er da ikke nogen, der er, øh, der, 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 der er gået ind i mit hus, er det det? Er det det? Jo. Ja. Øh, goddag, hvad laver du her i mit hus? Ja, goddag, det er mig, der bor oppe på øh, gården deroppe. Øh, jamen, det er jo fordi, at øh, ham øh, manden, der kom og skulle øh, putte grus på din øh, grund derovre, han... Øh, han kom lige og bankede på, for han ville gerne lige høre mig, hvor det jo nu var, jeg skulle, øh, han skulle aflevere den. Og øh, jeg havde jo en, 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 lille idé om, hvor det måske var, fordi det havde vi også snakket om sammen med den tidligere ejer. Ja. ja, det er jo ham, der har givet mig nøglerne i runden. Øh, og så tænkte jeg, så kunne jeg lige gå ind lige og sætte mig her i forgangen Jeg har ikke været længere ind, men lige for at høre, og også, nu kommer tilbage lige for at fortælle dig, at det var sket, men også for at høre, om, om du måske kunne tænke dig at få et job op med mig. Åh, oh, jamen det kunne vi da nok godt finde ud af, når vi lige har øh, brug for at tjene nogle penge. Jamen det er bare i orden. Jeg skal nok sige til, når det er du. Hej hej. Nå ja, men det var der noget, men, øh, men ja, det er måske også meget fint, at ens nabo lige har nøglen. Så kan man altid lige få noget hjælp, hvis der. Øh, jeg synes i øvrigt, at min nabo snakkede noget fynsk, men det, det skal der op af plads, det kan man så sige. Øh, men ja, så er det tid til at begynde at slå noget, noget græs, sådan, så vi kan blive færdige. Men jeg skal lige se her, her. Ja, ja, det er ikke nok, at der er kommet gruser. Ja, men så havde de jo åbenbart snakket om det i lang tid, men det synes jeg ikke. Ja, det nævnte han også lidt om ham, jeg, jeg overtog øh, stallen herfor. Så det er måske egentlig fint nok, at øh, det... Er jo, det er jo heldigt, at naboen vidste det, så det ikke kom til at ligge det forkerte sted, det er grus der. Ja. Men så har vi lige fået øh, gjort trælangen klar til at køre græsslåmaskinen. Øh, så op og køre ned. ja. Yeah, yeah. Og så er alle ellers gået i gang med at, med at slå noget græs. Og det kommer nok til at tage noget tid, så jeg regner med lige at sætte... Øh, sætte dronen op, som jeg havde gjort her øh, tidligere, mens jeg var ude på, øh, på min lille ridetur. Og så kan I øh, få lov til at og se, at jeg slår græs, mens dronen filmer ned på mig. Så er jeg stort set færdig med at slå græsset. Der var nok øh, meget græs. jeg tror måske, jeg kørte over lige, og ligger det en stakker om bagved. For man ved jo aldrig nogensinde, om man lige kunne få, øh, kunne få brug for, øh, for græsset. Ja, nu skal vi lige have fundet ud af, hvor vi lige parkerer det hele henne. Ja, vi tage det sidste der. Sådan der. Jeg tror bare, at jeg lader det stå der. Så kan vi altid komme og flytte det på et eller andet tidspunkt. Det kan jeg lige gøre, når jeg slukker kameraet. Nu vil jeg i hvert fald gå ind og spise noget middagsmag, og så øh, tror jeg, jeg stopper vloggen her, så vender jeg tilbage på et andet tidspunkt. Men I må have det mundt. Hej hej!